Hej. Og velkommen til vores anden video. Ja. Jason kunne rigtig godt tænke sig at prøve at smage sådan nogle nudler her. De skulle være mega stærke og double sick cheese spicy, står der faktisk. Ja. Du kan lige så godt lære at læse. Vi har ikke fået tilberedt dem helt, som de skal. Man skal koge nudlerne først, og så hælde dressing ud over. Vi har desværre valgt at hælde dressing ud over, inden vi hælde det kogende vand ud over. Lad være med at lytte til ham. De er ikke så stærke, som de burde være, men vi prøver alligevel at smage dem og se, hvad vi synes om dem. Og husk at like og abonnere. Det har vi snakket om, det skal du først sige til sidst. Og det kommer vi også til at sige til sidst. Værsgo og spis, Jason. Okay. Åh, det er stærke. Man kan se på det her, at der er stadig ret meget farve. Den er ikke stærk. Den brænder bare en tælse ned. Den har en kraftig eftersmag. Ja, især i halsen. Min hals. Min er på tungen. Jeg har jo snydt en lille smule, fordi jeg har også, da jeg hældte sovsen i, prøvede jeg at smage på sovsen. Og den smager ret meget, ligesom sovsen gør lige nu. Den prikker virkelig meget på tungen. Der er ild i min tunge, se. Ja. Den er helt orange. Den kan sagtens spises, men det er ikke sådan en fornøjelse at spise den. Min tunge prikker endnu mere nu. Min læber. Hele vores krop prikker faktisk. Det kan du se der. Alt i alt, så er det her ikke noget, jeg nogensinde vil spise som mad. Ah, fuck. Jeg tænker, hvis den bliver stærkere end den er nu, så giver det ikke rigtig noget mening at spise det her. Den er tavlig for tungen. Kommer videoen til at blive meget lang? Det bliver det, hvis vi holder inden for nu her, fordi det var faktisk egentlig bare det. Vi har ikke tænkt os at spise resten af den her, hvis vi smider resten ud. Ja. Sig det. Husk at like og abonnere. Subscribe.